Her kan I se bøgerne med 4 fod. Det er bøgerne fra 6 og op til nummer 10. Og den jeg er fat i her, det er bog nummer 8. I den er der en del drilleord, som man lige gennemgår, inden man går i gang med bogen. I den her historie skal Fie og Fo til bal. Det går så bare ikke helt som planlagt. Det her, det er Fie og Fo så et lyn, og det er nummer 7 i serien. I denne her historie skal Fie og Fo ud og slukke en ildebrand, da der er et lyn, der slår ned i et træ, og de ender med at redde 2 små mus. Og her er den første af bøgerne, Fie og Fo i en kø, hvor der kun er 2 drilleord, og er, og dem møder de igennem alle seriens bøger. I denne her bog, der skal Fie og Fo ud og købe is, men de har 2 kæledyr, som også gerne vil have is, så der sker selvfølgelig lidt af hvert. Som I kan se, så er der nok af historier at vælge mellem. 10 historier i alt, så god fornøjelse.